Velkommen til Matrix UHC nummer 2. Vi har valgt at lave nogle regler her. Og der er en portal i midten, og der må man ikke trappe og helst forsøge at undgå at campe den. Det vil så også sige, at vi må ikke selv lave portaler. Og så har vi valgt at lave en world border, der er 1000x1000, og den shrinker ned til 250 efter 2 timer. Episoderne er på 20 minutter igen, og de kommer ud hver anden dag. Og så er der ingen PvP første afsnit. Så vi må ikke, hvis vi laver potions, så må vi ikke lave level 2 potions eller region. Og første hold, det er Sille, og det er Kasper, og det er Slice.dk. Og ja, det var vi fejrede. Entusiasmen stråler. Hold 2, det er Værsinger, Spirit. Eller Værsinger, Ed og Hero, der var lige nogle ændringer. Yay! Woof, woof, woof. Og så hold 3, det er Heldanden, Brian og mig, der er mission. Det er vinderholdet. Yes. Oh yeah. Og så hold 4. Wow! Best team i EU! Det er Saki, Kova og Mikkel Wolf. Og så er serveren sponsoreret og sat op af Ever PvP. Det vil sige Jens og Spritz. Kom så alle sammen. Yay! Kørende. Så er vi i gang. Yes. Jo, står lige oven i dig. Nej, vi har sgu... Okay, vi starter på nummer 71. Vi starter med noget... Muzzy okay. Cobblestone. Hej El, hej Hero. Velkommen til. Hej Weisinger. Hej El. Weisinger. Tak fordi I må være med. Weisinger. Sorry. Jamen, jeg er så dårlig til at udtale dit navn. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg får det lært. Det er undskyld. Vi har allerede fordelt arbejdsopgaverne. Vi starter med at bygge en jernfarm, og Værsinger han fører an. Yes, ja. Og Hero er sat til at bygge en XP-farm i Nether. Jeg har bygget en sådan en her. Hvad hedder det? Workbench. Og der kommer nogle pinde, og så skal vi have noget værktøj. Og vi skal også have noget mad. Så jeg tænkte, hvis jeg går ud og skaffer noget mad, så kan I begynde at grave noget ned. Så kan jeg begynde at mine og grave noget ned. Ja. Jeg vil bare gøre det lige her. Her. Lige ned lige med ham. Sådan en, tag nogle pinde her, og så må jeg prøve at lade være med at blive væk. Jamen du må gøre det bedste, der er gerne på. Se. Spawner der nogle dyr herude i de her? Det ved jeg faktisk ikke, om der gør. Lige præcis i den her biome, der tror jeg, jeg ved det faktisk ikke. Øj, der er kul. Allerede fået en kul. Pas på med, Hero, du skal grave den modsatte retning, eller hen mod der, hvor vi spawnede, fordi at hvis du... Jamen det, der det er en border. Ikke, du graver mod borderen lige nu, det skal du ikke gøre. Nå, men så har jeg bare lige det her kul først. Ja. Okay, kom op. Gå ned. Okay, pas på med at hoppe og løbe for meget i starten, når vi ikke har noget mad. Jeg kan godt høre, det er en pro, vi har med her. Det er en mega pro. Altså, første gang jeg spiller UHC, og så er bare sådan, du skal bare lige huske at gøre det her, du skal huske at gøre det her, så lad være med at gøre det her. Så går det nok. Så føler man jo allerede, jeg føler mig i hvert fald i sikre her. Det gør jeg. En kylling. Jeg får noget. To kyllinger. To kuglinger! Tre kuglinger! Wow! Fantastisk! Oh, det er ham der for den korte radioavis, han ikke? Nej, nu... Ja. Nå, på den måde, ja, okay. Jeg blev fuldstændig slet ikke med. Hvad? Min reference var til Sakis, når han får en donation med kyllingerne. Ja, okay. Her havde noget kul, så kan vi lige lave nogle fakler. Nå, du graver derovre, så kan vi bare komme over til dig. Tiger. Kyllinger er der i hvert fald. Så, de ligger lige nede, der er det. Det er noget cool. Fint. Tænker jeg lige tager en masse af det med. Til dem, der ikke lige fangede den helt. Christian nævnte, at... hvad var den? 1000 blokke bred til at starte med? Var det ikke noget, det tror jeg. Og så vokser den ned til at være 250 efterhånden. Det vil sige, at worldborderen bevæger sig. Så hvis man bliver fanget ude i den, så er man lidt bødfugt. Ja, så vi skal hele tiden, hvis vi er nede under jorden, skal vi sådan hele tiden have en vej op, som der ikke sådan løber tilbage eller et eller andet, mod den her kant. Ja. Yes. Eller er det dig, der har været i gang med at grave ned herovre? Ja, jeg ved ikke, jeg gravede bare.
Bare lige opmærksom på. Det kan godt være, altså, hvad var der nede på tal i midten? Det kan jeg ikke huske, om vi fik alt. Ja, det sagde Christian, der var, eller Damian, der var. Ja. Og vi måtte ikke lave nogen tal. Nej, så der skal vi være opmærksom på det. Ja, der kan godt være, der er et hold, der bare sprintede ind mod midten. Ja, okay. Men det tænker jeg sådan lidt, altså det er jo smart nok at gøre, men det kan også være virkelig dumt. At være første, der er nede og så få potions, det tror jeg, det er det, de går efter. Det plejer ja, jamen, det kan jeg også godt se, at det er ret smart. Christians yndlingsstrategi. Okay. For potions. Han går virkelig op i det, kan jeg godt sige. Ja, okay. Jamen, det er jo også fedt nok. Min strategi er at overleve så længe som muligt, og så dø som de sidste. Det er også en god en. Brian, hvad sker der nu? Brian, han er allerede den første, der mister liv. Brian, han har mistet et liv. They have drawn first blood. I første sæson, ude har set dem af, der ikke har set det, da Brian, han gik helt amok. Hver eneste gang, han så et monster, det skulle bare ned med nakken med det samme. Og da han mistede så meget liv rigtig hurtigt. Jamen, har du fundet noget, Hero? Jeg har kun fundet en masse sten, det er det eneste, jeg har fundet. Altså, jeg har ikke fundet noget, men jeg har også lige været op og lige hente træ, fordi jeg mangler lige træ til nogle stone tools i stedet for. Tænkte jeg lige, at det nok ville være smartere. Det går nok lige lidt hurtigere. Jeg troede, jeg havde det. Ja, det kan der være noget. Og jeg laver også et kæmpe problem, drenge. Det vi skal gøre, faktisk, vi burde næsten allerede nu rykke os ud i en anden biome, fordi at, der smider ikke æbler af de her træer. Så bliver vi nok nødt til at rykke os. Det er nok en rigtig god idé, faktisk. Du har ikke sagt, at jeg har gravet sådan en kilometer lang gang her. Altså. Først kom med tak. Så I har heller ikke engang fundet kul? Jo, jeg har fundet lidt. Vil du lige have nogen? Jeg har 8 stykker her på mig, som du lige kan få. Værsgo. Okay, værsgo. Fordi jeg har 15 kyllinger til, hvis I bliver sultne. Jeg er ikke sulten endnu. Hvis vi skal være helt ærlige, så tror jeg ikke, maden er slået til. Sådan der. Okay, jeg har fundet en rødvin. Jeg mener stensvær. Jeg laver også lige et til dig, eller? Yes. Udskyde unger. Hunger. Hunger, min. Okay. hvor er du henne? Er du stadig? Nå, der er du. Ja, jeg kommer. Skal vi skifte biome, eller hvad? Fordi så tager jeg de her fakta med. Ja. Tag det hele med. Du får lige dem der. Oh, tak. Ja, så lidt. Og i og med, at vi skifter, så er der jo også en risiko for, at vi støder på nogen hurtigere, så... Ja, det skal vi... var forberedt på. Hvis vi finder nogen, så husk samle jer først, hvis det er muligt, før vi angriber dem, og så sådan gå på dem en efter en, hvis det er. Okay. Og så så følger vi bare Når vi fokuserer en person, så fokuserer vi ham indtil han er død, indtil det er at vi har valgt en ny. Ja. Yes. Og pas på med at løbe ind foran hinanden, imens vi sådan slår med svær og sådan noget. Tænker jeg i hvert fald er en rigtig god idé at lade være. Vi burde miste, siger hvad er det, Jens. Okay, jeg har altså ikke mistet noget. Har I? Nej, jeg har heller ikke mistet noget. Nej. Det er fint, jeg klager der ikke. Laver herovre. Ja, der laver. Lad os lige samles igen, jeg tror vi løber den forkerte vej. Gør vi ikke? Ja. Og jeg er henne ved dig i hver sengen. Okay. Hvor er I henne? Der, jeg kan se dig. Der, du kan se jeg kan også se dig. Der er jeg kommer ud, ja. Super. Ej, det er lige nødt til at skrue ned for det vejr der. Jeg har ikke noget betydning. Jeg skruede også en del ned for det, så... Det var sådan en white noise. Så jeg håber, at de er sådan summende lige i baggrunden, så den stille og rolig. Oha. Det gik altså da også... Det er sådan lidt irriterende at kigge på i længden. Ja, det er ikke så meget. Det er han ikke. Man bliver sådan helt øv. Det er faktisk ligesom, når det regner udenfor, sådan normalt. Så bliver man også sådan helt øv. Ja, jeg synes faktisk, at når det regner... Regn. Oh, shit! Ah! Sådan, kæmpe sejr. Det var lidt farligt. Den var helt mistede, sort for mig. Mistede halvanden liv der. Så mistede du lige noget liv der. Nej, det er godt. Får. Dem skal vi nok. Og der er kul hernede. Pas på, der ikke spawner. Ja, jeg tager lige. Jeg kigger her lige herover. Nej, der er ikke noget her. Der er et hul. Et eller andet sted hen. Sæt lige en fakkel. Bare for at lige være på den sikre side. Der er får her, så det er en fordel. Værsinger. Jeg skal bruge ham værsinger af. Ja, jeg kommer tilbage til jer. Okay. Jo, der mistede jeg en lille smule honker. Men det var fordi jeg løb. Der var du. Der var du. Okay, skal vi fortsætte den her vej? Ja, lad os det. Jeg fryser en lille smule. Nå. Du har heller ikke så meget tøj på. Du har også kun lidt tøj på ryggen. Jeg har ikke noget tøj på. Jeg har kun en kap på ryggen. Nå, okay.
Et eller andet. Vide, om der findes andet biome end det her. Det ved jeg faktisk heller ikke. Det vil være sådan lidt trist, hvis der ikke er andet biome, synes jeg. Jamen, så er der ingen, der får... Ingen, der får guldæbler, faktisk. Er du sikker på, at de ikke kan droppe på det der? Ja, jamen, det kan de. Det er spruce. Det er jeg sikker på. Det er, ja, det er spruce wood, så dropper de slet ikke. Og der er lige noget kul her. Okay. Den har vi lige. Jeg står og holder udkig. Vi må alligevel ikke dræbe nogen første episode, så det er fint. Ja. Ej, men så kan vi dø i de andre. Den første episode, ja, den store vandring. Den store vandring, ja. Vandretur. Jeg kan lige så mærke, at dem, der sidder og ser det, tænker, de vil bare virkelig gerne høre, at du laver en fræk stemme. Kunne du ikke lige... En fræk stemme? Ja. Hvad så, mine damer og herrer? Kan I være lige at se med her på den mandiel, der ingen overtrøje har på? Og værsinger i underbukser? Ej, der eksploderede like-tallet bare fuldstændig. Der ramte vi lige 1000 her, kan man. 1000 likes, og værsinger, han mindst har ingen underbukser på. Jeg tror, jeg skal have dig til at optage sådan en like reminder til mig. Hey, der er for herovre. Hvor blev jeg? Der var jeg. Gris. Er der gris? Yes, der er en øffer. Jeg får mig over. Men jeg ser stadig ingen ny biome. Nej. Jeg kan heller ikke se nogen. Der er køer deroppe. Hvor? Dem skal vi bruge leder. Hvor er heroppe? Hvor, jeg vil stadig ikke bruge... Herovre. Hero, det hjælper ingenting. Drej rundt. Der. Eller er du med? Ja, jeg er lige ved siden af jer. Okay. Fordi der er en deroppe i hvert fald. Okay. Der er en øffer. Der er en enkel ko der. Sådan der, du fik den. Super. Yes, og hvis I ser... Der er også flere køer derovre. Vi skal have det der... Hvad hedder det? Sugarcane derovre. Okay. Jeg er lige overhovedet kommet videre til en ny biome det dag. Der er så mange kyllinger her, folk. Så er der food for days, kan jeg godt sige. Det er snart nat, så vi skal snart grave os lidt ned. Ja. Det må vi jo næsten så gøre. Det er altså et eller andet åndssvagt med de her køer. De absolut skal kravle i træer. Der er flere køer her. Hvor er I henne nu? Jeg løber hen til der, hvor sugarcane der. Ja. Eller der, hvor det var. Jamen, det kunne jeg. Hvor det ja, var, jeg lader være med at fjerne det. Og nu begynder der at komme zombie, jeg kan se. Okay, skynd. Så er det nok kom ud til vandet. Kom ud til vandet. Det er her. Jeg ser jo. Super. Okay, kom hen til sugarcane, hvis I kan. Derhenne. Og så kommer lige sned her. Hvad vi gør. Og så og vil vi tage den kan, så bevæger jeg under vand, hvis der er skeletter, fordi så kan de ikke ramme jer. De er sådan lidt åndssvage. Jeg begynder at grave ned af jer. Jeg håber, der er nogen af jer, der har en pickaxe. Så kan I gå her. Bare hop ned. Så lukker jeg til. Sådan der. Sådan der. Nu kan vi i hvert fald alle sammen være herinde. Så. Ja. Så hvis vi lige laver et rum eller sådan noget, så vi kan få noget mad op at køre. Fordi jeg har 9 bøffer, 2 koteletter og 9 lammesteg og 24 hele kyllinger. Lammesteg? Som er det fra Superbest. Jeg har 2 kyllinger her, og så har jeg 2 bøffer. Pas på, at du ikke lige falder ned lige der, fordi så vil jeg sådan grave ned her. Jeg graver lige rundt om her. Ja. Så lad os gå på ressourcejagt, og så når det så bliver lyst igen, så må... Ja, den tordner det. Oh, tordner også. Jeg vil gerne takke EverPvP for det fine vejr. Ja, det vil jeg også godt takke for. Og hvem derinde har fødselsdag i dag? Ja. Ja, det har jeg først sådan senere, om 2 dage cirka. Så. Okay. Og det er dejligt. Har I taget hul på det dårlige vejr, eller hvad? Ja, det er nok lidt i den stil. Jamen, jeg har også været syg, jo, så det håber jeg, eller det regner så lidt med, at folk de også kan høre på mig, så jubi, at jeg er forkølet, eller sådan et eller andet. Så her skulle man lige lave en lille... Er der nogen, der er sultne? Jo, jeg mangler 2. En kiste, der smider jeg... kommer lige op. Der er mad af. Nice. Mange tak. Jeg kan lige smide al maden herind i, og sådan noget. Jeg lægger lige noget ekstra kul ind der. Ej, jeg burde altså have plantet det mere det der sugarcane, hvis jeg kunne tale. Ovenpå.
Hero, du har gravet godt ned her. Ja, jeg tænker, at det er en god idé at komme længere ned af, fordi at, ja, i det hele taget, så iron og diamant og alt det der dejlige noget, det er sådan lidt længere ned jo. Har vi flere tools? Kan vi fordi så kan vi nogle kan godt se. Hvad siger du, Basinger? Eller bare fortsætte med at grave ned til niveau 11 stykker. Yes. Diamond level. På den level 40 i øjeblikket. Fremragende. Jeg har overblik. Jeg kan lige se, her der står arbejde. Hvis jeg lige kigger lidt længere op, så står der en halvnøgen viking. Så overblikket, det har jeg her. Det er helt oha. Og jeg skal huske det der med fakler, fordi at lige pludselig så bliver det bare mørkt, og så kan jeg slet ikke selv se noget også. Ej, det er ikke også, det er også sådan, det bliver folk også sådan lidt irriteret over, når de sidder og ser med. Ja, der er mørkt. Sikker på det? Ja. At der er bare sådan helt 20 mørkt. Minutter i spind og mørk. 20 minutter i splitragende mørke. Ja, splitragende mørke. Det er fantastisk. El, har du en pickaxe til den her, der er ved at gå i stykker? Værsgo, jeg smidte den lige bag dig. Nu skruer okay. For gammel. Jamen, det har jeg. Den er også min lysstyrke. Den er også skruet helt op. Ej, I skal ikke sove. Det var fuldstændig ligegyldigt. Det var, nå, det en, joke. Set, det var en joke, hero. Hvad sagde jeg? Ikke sove. Fuldstændig ligegyldigt. Jeg har fundet jern. Ej, jeg har fundet jern. Ej, kæmpe sejr. Giv mig jernet, så jeg kan komme op ind med det i ovnen. Og så giver man nok til en ny ovn også. Så cobblestone jern. Og så får du lige en stack der. Nej, hold op, jern. Kig jamen, op, når du kaster det. Sådan der. Hjælp. Sådan der. Når du kaster op. Så prøv, I ikke slår hinanden med de her pickaxes der. Jamen, vi skal gøre vores bedste. Ej, så skal man hoppe hele vejen op. Det er godt for hunger. Er der noget kul her? Fremragen. Jeg graver lige en lidt anden vej. Så må vi lige se. Oh, der er, hvad hedder det, flint, eller der er, hvad hedder det, ja, grus her. Så kan vi få flint til pil. Jamen altså, du er, jeg sidder og kvikt på dig. Ja, simpelthen. Hvad var den halvnøgen viking? Hvad er status? Han var oppe med noget jern. Yes. Har du ikke det? Jo. Jo, super. Jamen, det er da bare dejligt. Ja, ja. Det går jo super, altså det går fremragende, simpelthen. Altså det her, det minder meget min Matrix bedste mineroplevelse. Der minede jeg også exceptionelt meget kul. Ja, men det er bare sådan, man finder hurtigt ud af, nå, men det, jeg fandt en masse kul, men det var åbenbart ikke godt nok. Okay. Jamen, det, de andre har fuldstændig misforstået, hvad det er, man bør mine. Altså det er kul. Nå, nu er jeg også nede på niveau 11. Så er det bare ud og branch mine en hel del. Jo. Yes, afsted med jer. Og der var bare lige en masse kul lige her til at starte med. Okay, så går vi lige op til Heroes gang. Ned til Heroes gang. Der. Super. Ja, men der er meget kul der. Jeg kommer lige forbi her, Hero. Og den er super. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt, at du lige siger, når du lige kommer forbi, inden jeg sådan får smækket dig i hovedet med. Ja, men det er det, jeg tænkte. Det er også første episode, som du ikke kan. Ja, det ville være lidt pinligt at dø til Friendly Fire, ikke? Så. Jo. Ja, det ville det. Så ja. Der var lige noget mere flint her, hold da. Ja, hvis jeg får flint, så gem det. Det gør vi også. Til pile. Yes. Det eneste problem, det er, at vi nok skal have fat i, ja, vi skal til at slås med edderkopper eller et eller andet, for at få fat i det. Ja, string. Nu ved det vist. Find ud af. Nej. Ja, Hero, har du et arbejdsbord eller noget træ? Jeg har 3 stykker blanks. Sådan der, så havde du lige 3 stykker til. Så har du vist nok til at lige lave en. Er det muligt at få et tool af mig? Eller til mig? Jo. Ja. Jamen, har du ikke cobblestone og træ til det? Jeg har ikke noget træ, nej. Jeg har smidt en. Fik du noget pickaxen? Jeg har heller ikke... Nope. Jo, jeg samler den op, men hvad tænker du kan lige få den? Sådan der. Nu hvor jeg er hernede, i, så må I godt lige holde øje med nogle name tags eller sådan noget. Ja. Hernede i bunden, eller hvad? Ja, det kan jo være, at I lige pludselig ser en eller anden oppe. Kan man se name tags så langt? Det kan du godt det være. Det kunne være, det var lige over. Det kunne jo, jamen det kan da godt være. Det kunne sagtens ske, at der lige står en gammel altså, mand. Noget, der ville have været rigtig fedt, så ville det have været, at vi lige havde ramt en cave eller sådan et eller andet. Det ville faktisk have været en god start. I hvert fald til at få iron og sådan der. Der var en ravine over, hvor vi startede. Eller de er pissefarlige også.
Ja, men det ved jeg godt, men det gør bare lige det lettere at få fat i den der, det der startjern. Åh, oh, der kommer en cave her med jern. Og redstone. Vi... Jeg lukker lige lidt af her. Det er nok en rigtig fin idé. Det er... Oh, der er noget mere jern her. Og lava. Ja. Han har noget jern her. Men altså, jeg tænker... Det første, vi skal gå efter, skal det være sådan... nå, jo. Så... 20 minutter! Men det finder vi ud af næste uge episode. Yes. Så er vi så med. Ja, tak for det. Vi ses.